Vi har udarbejdet instruksen i eftermiddag, så vi har netop refereret den i udenrigspolitisk nævn. Og da det jo er regeringens ansvar, hvorledes en sådan instruks er udformet, så har vi altså nu, eller sender vi den altså nu til delegationen i sin endelige udformning. Er der nogen ændring i den danske indstilling siden den 3. december, hvor man holdt det sidste møde, og hvor man altså også drøftede det spørgsmål? Nej, der er overhovedet ingen ændring. Man vil altså stemme for resolutionen? Man vil stemme, så instruktionen går ud på, at man skal stemme for resolutionen. Men jeg vil dog tilføje, at der ud over det centrale punkt om truslen mod fred, som følger apartheidpolitikken, og om henstillingen til Sikkerhedsrådet om at overveje, om der kan iværksættes effektive sanktioner, er i det resolutionsforslag, der foreligger, andre paragraffer, som vi ikke, hvis de bliver stående i deres nuværende udformning, kan stemme for. Vi prøver på at få dem ændret, men får vi dem ikke ændret, så vil vi enten afholde os fra at stemme, eller stemme imod. Er det paragraffer, der beskæftiger sig med spørgsmål om sanktioner? Nej, det er det ikke. Ja, man kan sige, at den ene paragraf for så vidt gør det, som den refererer til en tidligere resolution på generalforsamlingen, hvor generalforsamlingen anbefalede medlemsstaterne at iværksætte sanktioner. Og der vi er den opfattelse, at det er uden for generalforsamlingens kompetence, det er alene Sikkerhedsrådets kompetence, så kan vi ikke stemme for den paragraf. Men til gengæld kan vi stemme for den paragraf, hvor i generalforsamlingen henleder Sikkerhedsrådets opmærksomhed på situationen og anmoder Sikkerhedsrådet om at overveje. Må jeg spørge, at statsministeren beklagede den 3. december, at der var sket visse tekniske uheld i kommunikationerne med de øvrige nordiske lande. Kan der siden da, og i forløbet indtil nu i aften, være sket noget, som også kunne give anledning til beklagelser, eller skal vi sige, at det fungeret siden da? Jeg har indtrykket af, at det fungeret siden da. Men jeg er enig i, at der både det ene og det andet sted er sket beklagelige fejltagelser i kontakten med de nordiske lande og i informationsvirksomheden over for de nordiske lande. Men jeg tror, vi har indhentet det forsømte nu.